Vi har Herman Bang. Herman Bang var født i Asserballe på Als i 1857. Han var dansk kritiker og forfatter og journalist, og han debuterede som 22-årig som litteraturkritiker i 1879 med essaysamlingen Realisme og realister. Året efter fulgte den første novellesamling Tunge melodier og den skandaleombruste roman Håbløse slægter. I 1886 kom novellesamlingen Stille eksistenser med blandt andet fortællingen Ved vejen. Blandt andre hovedværker er romanerne Stugtine, Ludvigsbakke og Det hvide hus. Håbløse slægter vakte stor opmærksomhed, og den blev konfiskeret af politiet for dens krænkelse af sædeligheden. Bang blev straffet, men da var første oplag udsolgt, og forfatternes navn stod fast i offentligheden. Han var da 23 år. Herman Bang blev kritiseret af litteraturkritikeren Georg Brandes, da Herman Bang var homoseksuel. Han kunne derfor ud fra Georg Brandes overbevisning ikke accepteres. Han var meget interesseret i de stille eksistenser, især de borgerlige kvinder. Her havde kvinderne meget svært ved at komme til udtryk med deres seksuelle drifter og havde egentlig ikke nogen rettigheder. Han syntes, det var synd og havde en stor forståelse for disse kvinder, da han selv ikke var anerkendt. Herman Bang var specielt kendt for sin impressionistiske skrivestil. Den impressionistiske skrivestil er fremstillet scenisk med en skjult fortæller og er dækket af direkte tale. Teksterne er typisk inddelt i mange små, tilsyneladende usammenhængende øjebliksbilleder, som ikke er umiddelbart logisk sammenhængende. Så derfor bliver man nødt til selv at fortolke sig frem til det. Den dominerende fremstillingsform er replikker, eventuelt beretninger og en registrerende neutral fortæller. Personerne i teksten er derfor karakteriseret ud fra deres handlinger og replikker. Romanen Ved vejen emmer af melankoli, hvilket er kendetegnende for en stor del af Bangs forfatterskab. Han kredser om ensomheden og de stille eksistenser og tematiserer, hvordan det i 1800-tallets Danmark ikke var muligt at bryde datidens normer. I hvert fald ikke for den type mennesker, som Bang interesserer sig for at beskrive. Personer, der som oftest lever bag facaden og som ikke har mod til at bryde ud af samfundets normer. Romanen Ved vejen er skrevet i den realistiske fortælletradition. Via de mange og lange dialoger i historien lader han sine hovedpersoner fungere som et slags talerør for de tematikker og holdninger, som Bang gerne vil give videre til sin læser. Man får altså ikke en færdigpakket analyse med en konklusion og tydelige holdninger fra forfatterens side. Og nu vil vi gerne lige fortælle et lille resumé af Ved vejen. Romanens hovedperson Katinka Bay er gift med stationsforstanderen i en lille dansk by, hvor hele historien udspilles. Ægteskabet er barnløst, og kærligheden er ikke ligefrem sprudlende. Jeg faktisk synes Katinka slet ikke at kunne engagere sig eller at glæde sig over noget. Men det er lige indtil den nye forvalter dukker op, Herr Hus, som han nu hedder. Han bliver dybt forelsket i Katinka, og følelserne er gengældt. Katinka oplever i en kort periode af sit liv en intensitet og inderlighed, som hun slet ikke vidste eksisterede. Men et kærlighedsforhold mellem disse på denne tid er helt umuligt, da Katinka allerede er gift, og Bang. Her kan man også se, at Bang tematiserer bogen igennem denne problematisk og konsekvenserne heraf. Realisme og realister var hans gennembrud, der var en essaysamling, der var opdelt i 4 dele. De 4 dele var, den første del var om optakten til den danske realisme, og så kom portrætter af nye forfattere, som blandt andet Erik Skram var med i, og så var der noget om Frankrigs litteratur, der indeholdte forskellige portrætter, og til sidst var der noget om dramaturgiske aforismer. Herman Bang døde i 1912. Han blev fundet bevidstløs i et tog på vej til San Francisco, som han rejste med under sin oplæsningsturné. Han døde i Utah i USA. Senere har man fundet et brev i et privat arkiv på det kongelige bibliotek. Brevet er skrevet af den danske journalist og opdragsrejsende Fritz Holm. Han interviewede en tysk-amerikaner i New York, som havde ledet på togrejsen. Hun fortælle, at forfatteren sandsynligvis døde på grund af en hjerneblødning, hvilket også for hans bevidstløse tilstand. Udover var han også homoseksuel.